Hvornår er man reelt set bundet på hænder og fødder af sit boligkøb? Og hvad er egentlig dine muligheder for fortrydelse? Når du er blevet enig om vilkårene på både pris og overtagelse med en sælger, og ejendomsmægleren har udfærdiget en købsaftale til dig. Når både du og sælger har skrevet under, jamen så har man umiddelbart en juridisk bindende aftale imellem jer. Men hvad er egentlig mulighederne herfor, hvis det lige pludselig føles i maven, som om, at det her det er helt forkert? Det vil jeg rigtig gerne belyse lidt for dig nu. Til at starte med, så hvis du køber en helt almindelig ejendom, så har man som udgangspunkt 6 hverdages fortrydelsesfrist. Det er kun dig som køber, der har muligheden for at benytte dig af den her. Hvis man gør det, så koster det desværre 1% af købesummen. Derfor er det altid vores anbefaling, at du har et forbehold indsat i købsaftalen, inden du underskriver. Både selvfølgelig for, at din bank godkender dig rent økonomisk, men også at vi som køberrådgiver kan godkende hele det juridiske aspekt i handlen. Har du underskrevet en købsaftale med forbehold for både bank, men også os som køberrådgiver? Lad os sige, at banken ikke godkender dit økonomiske køb. Så har banken mulighed for at sende en afvisning i handlen, og så koster det altså ikke den her procentuelle del af købesummen. Ligeledes, hvis banken godkender, men vi som køberrådgiver finder ud af, at der ligger et eller andet gemt i de underliggende dokumenter, når vi er i gang med at gennemgå den juridiske del, og vi afholder et møde med dig, at de her oplysninger er nogen, som du ikke var bekendt med, og derfor ikke har lyst til at gå videre med boligen, så har vi også som køberrådgiver muligheden for at trække dig ud af handlen. Vi tager selvfølgelig et honorar for vores arbejde, men det er ikke i nærheden af en 1% af købesummen. Det er de muligheder, du har, og har du et spørgsmål, eller er du i tvivl, så er du altid velkommen til at give os et kald, og så drøfter vi gerne det hele med dig.